du ikke ved, hvad du skal med din dåse? Og kender du det, at der ikke er mere tilbage? Kender du det, når der er for langt til genbrugspladsen? Min ven, der er noget, det aldrig har fortalt. Alle de kemikalier, der er i, alt det, de gør ved dig. Du bruger batterier, det er jo maling, lim og fumasse. Og også hårdlagt makeup, mediciner og rengøringsmidler. Det kan være hormonforstyrrende eller skadeligt. Og jeg ved, min ven, du vil gøre det rigtige. Så aflever kemien, aflever kemien, for det gør vi. Dette produkt er farligt affald og skal afleveres til genbrug. Produktet kan indeholde farlige stoffer, som er sundheds- og miljøskadelige. Når produktet er brugt op, skal du lægge det i den røde boks. Den røde boks har en børnesikret lås og er stødsikker. Den er malet i en klar rød farve, så man kan se den. Når den røde boks er fyldt op, skal du ringe til kommunen. Så vil de hente den på næste skralderute forbi dit hus. Husk altid, at farlig affald skal til genbrug.